Lidt mere slow. Ja. Flipper og træffet. Så lige have flip, og så ud og træffe, og hold træffet. Der og op. En gang til. Flipper, der, træffet og op. En gang til. Og sidste gang. Sådan. Glimrende. Der. Ja. Ja. Der. Ja, den kører. Igen stille og roligt. Yes. Og husk at hold afslutningen. Nej. Der, hold træffet. Yes. Perfekt. Flot. Sidste. Så rammer den sindssygt flot. Nå, men det er godt, at vi kan se, at der er ingen problem. Og det er det, der vi kan vælge sammen. Og har den holdt helt derfremme. Du kan se, den peger direkte ud. Godt, så går der en trin op fra flippet. Der. Hold og flippet. Der, så kommer jeg. Og flipper. Yes. Der. Igen holder du. Hvad hedder det? Træffet. Bjørn. Hold træffet. Der. Så tager du helt forfra. Derfra, ja. Og sidst. Og igen vil jeg godt have, at du... du er ikke så gammel, Benja. Du holder bare hernedefra. Derfra. Nej. Du har flippet. Der, så kommer du. Kun med venstre. Ja. Og ikke bare prøve at se, om du kan holde. Yes. Og igen. Og en gang til. Sådan. Godt. Nu holder begge hænder. Herovre fra en power-position. Så den er op. Begge hænder på op. Og så rundt. Der. Og, ja. Og så trækker du. Du holder meget, meget løs. Bare lige et øjeblik. Fornem, at du trækker og skubber. Yes. Tag lige et par bolde her til sidst. Hvor du du siger jeg nogle tal. Hvis jeg siger 0, så flytter vi højre. Hvis jeg siger 3, så er det 3 på. Hvis jeg siger 3, så er det 3 på. Okay. Ja, jamen det er også altid godt. Tager du ikke skade af, jo, så